Nyhedsartikler opdeles i fem kategorier, for på den måde bedre at kunne forstå deres budskab. Disse kategorier er følgende: aktuel, væsentlig, konflikt, identifikation, uventet. De forskellige artikeltyper har hver især en særegen opbygning og har en forskellig tilgang til emner. Nyhedsartiklen Stormen Sandy kan hjælpe Obama til genvalg er en artikel med et nyhedskriterie, der ligger inden for konflikt. Dette ses ud fra en artikel omhandler konflikten i USA, hvor Obama og Mitt Romney begge fører valgkampagne. Artiklen handler om, at Obama, ifølge eksperter, vil vinde terræn i svingstater på grund af hans handlekraft efter Stormen Sandy. Eksperterne tilkendegiver ellers, at dette er meget usædvanligt, da folk ofte vil skyde skylden på præsidenten efter en sådan katastrofe. Obamas handlekraft efter Sandy kan derfor hjælpe ham til genvalg. Artiklen henvender sig til et globalt interesseret læser, men man fornemmer dog en ikke alt for akademisk synsvinkel på sagen. Og læseren narres med ekspertviden og andre elementer til at overbevise folk om Obamas godhed. Vi kan også sætte artiklen ind i aktantmodellen, og vi vil kunne se, at det er en konfliktartikel, hvor Obama er subjekt, hans objekt er genvalg, giveren er folket og modstanderen Romney. Hans hjælper kan man vælge at definere som hans handlekraft efter Stormen Sandy. Den anden artikel, vi har valgt, er gammel udtalelse sender Romney i Sandy mod vind. Det er en nyhedsartikel med et kriterie, der ligger under det uventede. Artiklen handler om Mitt Romneys holdning til det offentlige ansvar over for folkets sikkerhed. Romney udtalte i sommers under en tv-debat på CNN, at han absolut mente, at FEMA, som er det offentlige civilberedskab, burde styres af staterne selv. Romney mener, at så vidt muligt burde alt gå tilbage til at høre under den private sektor. FEMA blev oprettet i slutningen af 70'erne og træder til, når stater bliver erklæret i undtagelsestilstand, og de lokale myndigheder ikke længere selv kan klare den koordinerede opgave. Romneys udtalelse er nu blevet interessant efter, at orkanen Sandy har ramt østkysten, og det netop er FEMA, som hjælper til efter ødelæggelserne. New York Times har skrevet en leder, hvor i den påpeger, at under Bushs regering blev FEMA kraftigt nedprioriteret, og at det fik alvorlige konsekvenser, blandt andet da orkanen Katrina ramte i 2005. Og landet derfor stod uden nogen ordentlig koordinering ved de voldsomme ødelæggelser. Vi kan se, at artiklen er uventet, da det er en skandale, der kan ramme Romney hårdt her under slutspurten i valgkampen. Som vi lige har påvist, har de to artikler forskellige nyhedskriterier. Artiklerne ligger dog begge inden for den globale læsers interessefelt og støtter hver især på forskellige måder Obama til genvalg. Gammel udtalelse sender Romney i Sandy modvind støtter Obama ved at sætte Romney i dårligt lys. Stormen Sandy kan hjælpe Obama til genvalg, støtter Obama direkte og fokuserer på hans gode handlingskraft efter Stormen Sandy.